Whoop, whoop. Her kommer et lille pro-tip og en teaser for Marvin torsdag. Og ham du så på billedet, det er Lars Bastholm, og det er os, der er på torsdag. Og det der kommer til at ske her, vi er ikke på folkemødet, vi vil gerne have været der, men der har været noget rod med invitationerne ind mod at facilitere AI-møder. Jeg bor tæt på Anders Morgenthaler, han ved rigtig meget om det kreative, og han ved rigtig meget om klimaet, så det har også været helt oplagt at spørge ham om AI. Det er fuldstændig oplagt. Så det er derfor, vi er der. Så vi taler alligevel generøst til folket remote. OpenAI, de kommer på børsen. Køb. Hvorfor skal I det? Jo, det er der flere grunde til. For det første har de gjort noget rigtig røvsmart. De har lavet en maskine, der sådan set står oven på alt det viden, vi har givet eller doneret til dem. De har scrapet hele internettet, al den historiske viden, data, sprog, alt det du og jeg og en masse andre har givet dem over tid. Nogle kalder det verdens største teori, og det klasser måske lidt med, at de egentlig oprindeligt vil stille kunstig intelligens til rådighed for humanity, for at benefitte os. Det kommer ikke til at ske ved et børsnotering. Men skal nu pytte med det? Hvis du køber aktier, så kan du redde din egen røv. Det er lidt som beskyttelsespenge ind mod arbejdsmarkedet, fordi den selv samme maskine kan jo generere de servicer, de produkter, som arbejderen tidligere genererede. Og den værdiskabelse, det var jo sådan set også det, der gav os et say ind mod arbejdsmarkedets parter, den forhandling, den danske flexicurity-model. Og når du ikke producerer værdi længere, så er der ikke nogen, der lytter til dig, så lytter de til kranen, men kranen siger ikke noget. Det er værktøjet, jeg prøver at sætte ord på her. Den er heller ikke med i en fagforening. Så ved at investere ind i aktier, så kan det godt være, at det ikke benefitter humanity eller mankind, men det benefitter dig, så du lige klarer skærene, når AI ødelægger arbejdsmarkedet. Det er smart. Du køber ikke ind i et firma med overskud. De er på vej til 14 milliarder dollars i tab her i år, men du køber ind i dominans, og det er en rigtig spændende dominans. Du må ikke lytte til dominans som noget slemt med latex og en lille dum pisk i en kælder i den rådne banan. Det er en rigtig dominans, du køber ind i her. Det kommer vi til at tale mere om i Marvin på torsdag. Vi kalder os remote for folkemødet. I kommer jo til at invitere Anders Morgenthaler og ikke os. Men næste år, så står vi der, og så fortæller vi, hvad vi har brugt alle pengene til, som vi har tjent ved at købe jer ud af arbejdsmarkedet.